Ja, men du ved jo også, rigtig ved godt, hvad hun gør. Jamen, det tror jeg heller ikke, det er noget for hende. Så hun er nok nærmest kugle. Hvor må jeg sige hende? Ja. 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 Så der var ingen grund til at scanne. Nej. Så. Nej, den blev fint. Ja. Og ni løb 2, løb 3. Løb de 3, gint ja. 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 Jeg væk mig lige, om når vi skal spise. Ja, det skal jeg nok. Har I jo noget gasbillede med? Hvad? Har I gasbillede? Ej, men det bliver sgu nok den næste, altså, hvis den grill, vi har, så er en kugle. Så vi har bare kigge? Ja. Ja. Så det næste, det bliver nok en gasgrill. Kulgrill til kul, ikke? Jo, det er det, vi har nu. Ja, jeg er altid synes, hvis man skal grille, så skal... Pas på, ikke? Ja. Jeg kan også godt se, det er meget, meget nemt. Ja. Ja. Tai bung. Hvis du bare kugle... Hun kan ikke en pøn. Ja. Hun har ikke en hånd på den. Bindo på den, mikrofon på den, fing tog jern. Men jeg tror også, at det er gaspil, så får man smagen lige bedre. Ja, men det er ikke Det er ikke. Ja. Så jeg får ikke lukket, jeg skal kigge dig ind. Jeg får bedt. Hun er. Han er lov til at sige, lov til at tage på dig. Tak med jang, tak med jang, ja. Tag mig her på dig. Kind bag, bæk, bæk, mand. Hun kan langt løbe tog, tak med min unge. På dig, ja. Fordi jeg kan ikke se noget, jo. Nej, men vi kan ikke spise æblekage, og da. Nej. Løb, de har løb, så dig. Det er ligesom på vores gamle brændår. Mm-hmm. Det går godt, hva'? Tolmæt, jamen det er sådan en bil. Tolmæt. Im lav, gør man dig. กับป่านเพชรน้ำจิ้มก่อนจ้ะเดี๋ยวมืออื่นเดือออกเดินทางจะเสาเก็บกวาดเก็บโต๊ะเรียบร้อยพากันใส่เฮ็ดคอมพิวเตอร์ยาเก็บกวาด